vil jeg fortælle om i dag. I sidste gang, jeg fortalte, var det jo om violins historie. Men i dag er det om violinen, om hvordan man spiller på den. Violinen er lavet af mange forskellige stykker træ. Dækket er lavet af gran. Ikke et lille et, som man bruger til jul, men et godt gammelt træ. Og ahorn bliver brugt til bunden, til siderne, til halsen, til hovedet og stolen. Halsen er ikke lakeret, for man nemmere kan flytte hånden. Gribebrættet er lavet af ibenholt. Hårdt træ, der under barken er sort. De sorte tangenter på klaveret og skakbrikker og mange andre ting er også lavet af ibenholt. Faktisk er den lille stribe, der ligger i siden af dæk og bund, også lavet af ibenholt. Udover at det ser pænt ud, sørger det også for, at træet ikke flækker. Formen, jo, som også har udviklet sig gennem mange hundrede år, synes jeg virkelig er pæn. Men den er også smart, fordi så giver det mulighed for, at der er plads til buen, når man skal stryge på de yderste strenge. Stemmestokken, der sidder mellem dækket og bunden, er vigtig for violinens klang, for den sørger for, at de følges ad, sådan at de begge to svinger. Og en violinbygger kan virkelig gøre mange ting med klangen på ens violin, hvis man vil have det. Violinen har 4 strenge. G, D, A og E. Strengene blev oprindeligt lavet af dyretarme. Faktisk så er der mange, der tror, at det var kattetarme, og derfor har man samtidig kaldt violinmusik for kattejammer. Men det blev faktisk lavet af fåretarme. Nu bliver det lavet af metal og andre kunststoffer. Den tyndeste streng, E-strengen, kunne være meget svær at få til at holde, da man brugte dyretarme. Og Nicolas Paganini, som levede i omkring 1800 og spillede meget virtuost, havde simpelthen ekstra strenge, E-strenge, sat på violinen, så han lynhurtigt kunne sætte dem på, når han spillede og sprang en streng. På den her tegning af ham kan man se en enkelt streng, og på nogle andre tegninger af ham, jeg har ikke lige kunne finde dem, der kan man se, der er faktisk 3 eller 4. Så han har spillet vildt. Violiner findes jo i mange størrelser, for at man kan starte sådan en lille. Men en almindelig violin er ca. 35 cm i kroppens længde. Buen er lavet af fernambuktræ eller brasiltræ, der kommer fra Brasilien. Det er faktisk træet, der har givet navn til Brasilien. Og det har sådan kernetræet der i, har den rette fleksibilitet og styrke og tyngde til at og passe til en violinbue.
Hvis I har set vores lille video om violinens historie, så vil I vide, at en af violinens forfædre er fra Mongoliet og blev oprindeligt bygget af knogler og hår fra en hest. Og stadigvæk så er hårene på buen fra en hest, det er faktisk fra en hingst. Man siger, der er hvide hingste heste hale hår på den. Og de heste, man bruger, kommer fra Mongoliet. Så bliver hårene renset og sat på buen. Grunden til, at det er hingste heste hale hår, man bruger, er fordi hopperne er anderledes konstrueret end hingstene, så de kommer til at tisse på hårene, og derfor bliver hårene sprøde, så man ikke kan bruge dem til violinbuer. Der er små porer i de hvide hingste heste hale hår. Og når vi så smører buen med harpiks, så fylder vi de der små hår eller porer med harpiks, og så kan de få fat i strengen. En violinbue, der ikke har fået harpiks, den kan slet ikke tage fat i strengen. Det er dog ikke sådan noget harpiks, som håndboldspillerne de bruger. Det er simpelthen forklistret. Men det harpiks, vi bruger, det bliver bagt, og så bliver det sådan helt hårdt og pulveragtigt, når vi bruger det. Man holder normalt violinen med venstre hånd og har den under hagen. Og så sætter man en skulderstøtte på, hvad nogen gør. Det er lidt forskelligt. Det kommer ind på, hvordan man er bygget og hvordan man gerne vil spille. Og buen, den holder vi i højre hånd, hvor man kan presse med lillefingeren og løfte den. Og man kan presse med pegefingeren og tryk. Og så de tre sidste fingre, det er omdrejningspunktet. Der er forskellige fraseringsmuligheder med buen. Her er nogle af dem. Legato. Marcato. Spiccato. Pizzicato. Venstre hånd bruger vi jo også, når vi spiller violin. Med den kan vi ændre tonen ved at sætte fingrene på. Violinen har jo ikke bånd, så gennem træning og øre, så lærer man at sætte fingrene rigtigt. Man kan spille i flere positioner. Man kan spille høje toner. Eller man kan gøre det nemmere at spille en frase. I stedet for. Og man kan ændre klangen. Det lyder sådan. Eller måske endnu mere udtalt på G-strengen. Med venstre hånd eller arm kan man også lave vibrato. Ved at vippe med hånden gør man tonen lidt lavere og højere. Og man kan ændre hvor meget og hvor hurtigt man gør det. Strygerne er fundamentet i det klassiske symfoniorkester, men de er også fremragende soloinstrumenter. Violinen er den mindste i gruppen, men den er også melodiinstrument og bruges i rigtig mange sammenhænge. Den kan bruges i klassisk og i pop og i jazz og rock og folkmusik. For at få glæde af at spille med andre, er det vigtigt, at man lærer at holde instrumentet rigtigt og få en god klang. For at opnå et godt resultat, skal du være indstillet på at øve derhjemme,
og du skal også være indstillet på at deltage i Kulturskolens lille orkester, der øver næsten hver mandag i Hobro. Som jeg tidligere har sagt, findes de mange størrelser, så man kan starte som meget lille. At være med i orkester eller en lille sammenspilsgruppe eller finde nogen at spille med, er meget vigtigt, når man spiller violin, synes jeg. Det er her, man har det sjovt og ser en mening med alle de ting, man øver sig på. Igen er musikindslagene, I har hørt af Lotte Føns på violin og mig på guitar og violin. Og vi har spillet den her lille gavotte af Bach og en britisk folkemelodi, der hedder Green Sleeves. Hvis I kunne lide det, I har hørt og set, så giv os et lille like hernede under.